Goddag og velkommen til. Mit navn er Lars Morten Sørensen, og jeg skal i dag fortælle jer lidt omkring trekanter. Som vi kan se på vores billede her, så har vi illustreret to trekanter. Den venstre trekant, som er afbildet her, den kan vi kalde for en retvinklet trekant. Og grunden til at jeg kalder det for en retvinklet trekant, det er nemlig fordi, at en af vinklerne har nemlig det, der svarer til en retvinkel, nemlig 90 grader. Udover det, så har vi en trekant her til højre for. Da der ikke rigtig er noget kendetegnende ved den her trekant, udover den har de tre punkter, som en trekant nu har, og den ikke har nogen vinkler eller noget, der er kendetegnende for den, så kalder vi det for en vilkårlig trekant. Nedenfor trekanterne hernede, der har vi en formeloversigt. Og de her formler, de kan bruges, og de kan hjælpe os med at visualisere, hvordan trekanten hænger sammen. Hvis der er udgangspunkt i den første formel, vi har hernede, så kan vi bruge den her formel her til at kunne udregne arealet på alle trekanter. Så længe vi bare ved, hvad højden er, og vi ved, hvad grundlinjen er. Ganger vi det med en halv, så har vi arealet. Formen vi har her nedenunder, formen vi har illustreret her, den kan vi bruge så fremt, at vi skal beregne arealet af en vilkårlig trekant. Det der gør sig gældende for at kunne udføre det, det er at vi har en vinkel på en af vinklerne, og siderne, der danner vinklen. Når vi har det, så kan vi udregne formen hernede. Det er Pythagoras sætning. Og Pythagoras sætning siger, at kvadratet af den ene katete plus kvadratet af den anden katete er lige med kvadratet af hypotenusen, som vi har her. Lige for at hurtigt illustrere det, så har vi hernede, længden her kalder vi for katete B. Den her kalder vi for katete A. Så katete A i anden plus katete B i anden er lige med hypotenusen i anden. Og der kan vi jo finde ud af, hvad længden er her på den her sidelængde her, så frem den. Formen vi har her, det er en form vi kan bruge til at beskrive sammenhængen mellem en vinkel, som vi har her, vinklens hosliggende katete, det vil sige den vinkel her, eller den sidelængde her, og den vi har her, hypotenusen. Den form her, den kan vi bruge så fremt, at vi gerne vil vide, hvad vinklen på vinkel A er. Så kan vi ved at placere tallene ind i formlen, derefter regne formlen ud, og så få det tal frem, vi nu skal have. Det skal siges, at vi kan bruge den her formel her til at regne de forskellige bogstaver ud. Det kræver bare, at vi har oplyst to af tingene. Formen her nedenunder, den beskriver sammenhængen mellem en vinkel, vinklens modstående katete, som er den her, og hypotenusen. Og det samme gør sig gældende for formen, vi har her nedenunder. Den beskriver sammenhængen mellem en vinkel og de to kateter. Og det der er smart ved de tre formler her, det er nemlig, som jeg også sagde tidligere, det er, at så frem vi har oplyst to af bogstaverne her, så kan vi udregne det sidste bogstav. Så for eksempel, hvis vi tager udgangspunkt i cos, den forreste der, eller den første, som beskriver sammenhængen mellem en vinkel, vinklens hosliggende katete og hypotenusen, så kan vi ved at dividere de to tal her, få
den her, og så kan vi trykke det ind på lommeregneren, og så kan vi få vinkel alfa, altså vinkel A, der er her. Formen vi har her, den bruges til at finde ud af, hvad kateter C er. Og det er sådan set en udvidet Pythagoras sætning. Så frem man ved, hvad vinklen af C er, så kan man sige A i anden plus B i anden minus 2AB gange med vinklen C, og så har man nemlig afstanden fra A til B nemlig. Så frem til at vi vil finde vinklen på C, så kan vi bruge konusrelationen således, at vi indtaster kateter A i anden plus kateter B i anden minus kateter C i anden, divideret med 2 gange AB, og det får vi så frem til at være. Og det skal lige siges, at alle de 3 formler her, jeg nu fortæller lidt om her, de bruges udelukkende kun til vilkårlige trekanter. Formen vi har her nedenunder, det er sinusrelationen, og den bruger vi til at kunne udregne en vinkel med. For at kunne anvende sinusrelationen, så skal man have oplyst 2 vinkler og 1 sidelængde. Man får oplyst 2 sidelængder og 1 vinkel, hvor sidelængderne ikke begge er de sider, der danner vinklen. Så for at kunne bruge sinusrelationen, så skal vi have de 2 ting oplyst. Konusrelationen, der skal man have oplyst sidelængderne på de 3 sider af en trekant i trekanten. Og man får oplyst en vinkel og sidelængder på de sider, der danner vinklen. Det var det, jeg havde at sige om trekanter.